bakken op. Hvordan? Og I, hvor, okay, så det vil sige, bare fordi at vi kender Lasse, så vi lov til at være der. Hvorfor skal vi ikke få lov til at være der? Det fede er jo, at jeg faktisk skal være med. Okay, og hvor mange heteroer er der på jeres homobar? Der er ekstremt mange heteroer på jeres homobar. Ja, det burde, kan man sige det. Fordi, ja, hvor os heteroer, for det første A, vi lægger penge, for det første B, vi tiltrækker andre mennesker. Det er utopisk at tro, så, altså i min holdning, så er det utopisk at tro, at du kan ikke holde et 100% homovej i København. Det kan du ikke. Mens der er fungeret nemmere med kælderhedsfungeret. Der er også hetero, det er. Er der ikke? Jeg har aldrig været. Fordi vi må ikke komme der. Men, så skulle jeg aldrig have givet, vi skulle aldrig have givet os en død. Nej, men så hetero som jer. Mormor siger, at festen stopper nu. Hvis mormor siger, at festen stopper, så stopper den. Jeg tager ikke pis på den. Nu stopper den. Okay, den stopper. Har I ikke læst avisen, hvad den skrev sidst? Har du læst avisen? Fordi avisen, der står der, at mormor siger, at festen stopper nu. Hey, jeg filmer mormor. Jeg filmer mormor. Den luner. Okay, fuck det. Okay, hvis hun siger, at festen stopper, så stopper den. Så stopper den. Så stopper den, Josh.